Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode inde fra crafters.dk. Og i dag, der kan vi faktisk måske lige se her, der står pas på, og så er der en pil ned. Og der er så lige en cobblestone, fordi at, folk skal ikke falde derned. Men hvis vi lige kigger herned, jeg er ikke færdig, skal det lige sige, men hvis vi kigger herned, så er der simpelthen kommet lidt. Kan vi lige hurtigt enderpearl hele vejen derned? Bum, sådan der. Og vi er hernede, og I kan sikkert ikke engang se noget, så lad os lige høre det sætte nogle fakler rundt omkring. Og vi er simpelthen hernede, og det er fordi, at jeg har gravet et... der er diamonds. Det havde jeg slet ikke set. Men jeg har gravet et mega kæmpe langt stort hul. Og det har jeg gravet her, og det har taget mig et par timer. Og så efter det nu skal jeg så have fyldt alle de her ud sådan med... hvad hedder det? Det hedder granite og diorite. Granite, diorite, sådan der. Som I kan se her. Og det skal jeg så have gjort hele vejen op. Så det kommer til at se mega fedt ud. Og så det jeg tænkte på, det var, at enten skulle vi lave en dropper. Hedder det ikke en dropper? Det der, hvor det er, man falder ned igennem og skal undvige ting og sådan noget. Og jeg ved godt, at man kan jo dø her. Så det der er ved det, det er, at I får, jeg tror I får, jeg skal lige tænke over det, men I får sådan noget, hvad hedder det, det hedder featherfalling sko på, tror jeg. Så der gør, at I ikke kan dø. Eller så laver jeg sådan, at for eksempel, hvis vi nu lige hurtigt gør sådan her, vi går ud her. Og så lige smadre det her, og så lad os sige, at det her, det er en af de ting, I skal, for eksempel, der ligger vand her, ikke? Der er lige noget, hvis vi lige hører det op sådan her, bum, bum, og så ligger der for eksempel vand her. Så I kommer op fra toppen, og så skal I falde hele vejen ned, undvige nogle ting, hvis I ikke kender droppers, og så skal I ned og lande i vand, buff, sådan så I ikke tager fall damage. Og så er vandet bliver nok lidt større. Men så er der for eksempel de her ting, som I skal undvige på vejen, som ligger sådan og forhindrer jer oppe. Og de ting, det kan være, at jeg putter vand oven på dem, så hvis I falder ned i dem, Så lander I så selvfølgelig i vand, så I ikke dør. Men i hvert fald så er det der konceptet. Det her, det er en dropper ting. Og jeg skal så lige hurtigt have selvfølgelig lavet designet det færdigt. Og jeg ved godt, at det er rimelig grimt med det her polished granite og diorite. Og det er derfor, jeg bruger det til det her. Det er fordi, jeg har simpelthen så meget op i mine chests. Men jeg tror, jeg laver det her færdigt off cam på et helt andet tidspunkt end nu. Her jeg sidder sådan her hele tiden. Men i hvert fald så laver jeg det her færdigt på et helt andet tidspunkt. Fordi at så det er nok lidt kedeligt, og det kommer nok også til at tage 100 år. Så det gør jeg bare mellem en hel masse episoder. Men så om et par episoder, jeg kan faktisk lige hurtigt gå op her. Om et par episoder, så er det færdigt, og så viser jeg det frem. Og jeg har lagt et skilt pas på her til alle jer, der bor her. Så skal I passe på her, yes. Men hvad var det, jeg skulle? Nå ja, jeg skulle vise jer, hvor meget granite og diorite jeg har. Jeg har nemlig så meget her, og så meget her. Og hvis vi lige hurtigt, og al cobblestone ligger også her, fordi at... åbenbart, den her cobblestone, det var ikke nok med en chest. Vi skal bruge nogle flere chests, så nu ligger vi bare lige hurtigt alt heroppe. Og faktisk sådan, og så skal det her ind. Og vi kunne også have brugt andesite. Det er der, det hele ligger. Så tager vi lige hurtigt noget af det her væk. Og så ligger det heroppe. Det er lidt bedre. Yes, sådan der. Og så er det ind med det her. Og det her, det skal ikke være der. Det skal lige gøres ordentligt, ellers så dør jeg. Sådan der, og sådan her. Så det vi gør, det er, at vi lige tager alt det her. Og det I måske kender i det der, man får jo 4, og man tager 4. Så det vil sige, jeg bruger 4 stacks, og jeg får 4 stacks tilbage. Så lige præcis det her, jeg har lige nu, det bliver til lige præcis det hele samme, bare i polished. Yes, så det er jo, man kan allerede forudse, hvor meget man har. Det kunne være, hvis man havde 4, og så ville det blive til kun 1 eller et eller andet. Men i hvert fald nu her, vi har en hel masse stacks, og det kan godt være, jeg skal bruge mere, det har jeg ikke lige tal på. Eller hvad det hedder. Men nu laver jeg lige alt det her om. Det er meget svært at kende forskel på, om det er sådan det polished eller ikke er. Så skal vi lige sådan der. Og sådan der. Og så ind med det polished andesite derind. Og så gør vi det helt sammen med granite, ja. Så burde polished granite også være færdigt. Sådan der. Nu har vi en hel masse af det. Og det laver jeg simpelthen bare færdigt off cam. Ja. Og så skal vi lige hurtigt have lagt den her herind. For den her, den bruger jeg til at dræbe endermans med. Fordi det er meget lettere end at bruge den her, fordi den er alligevel ved at dø. Og nu skal vi lige have nogle flere enderpearls. Sådan der, og det jeg lovede sidste episode, det var, at vi skulle have alt det her kul lavet om. Og det her. Yes, og jeg har faktisk, vi går lige hurtigt tilbage til Humbet. Og så er de her færdige. Dem har jeg ikke rigtig taget så mange af. Jeg har taget lidt af dem. Sådan der, og lad os se, hvor meget vi har fået. Vi har fået lidt over 2 stacks, eller det vidste vi jo godt fra sidste episode. Men jeg har også taget lidt ind i hulen. Så lad os lige hurtigt se, hvor mange iron stacks vi har i alt. Hvis vi lige putter alt det her heroppe. Vi har 2, 4, 6, 8, lidt over 8 stacks iron. Plus vi har lidt mere her.
Så det er rimelig mange stacks, og jeg har også lavet en ender chest her, så vi kunne, så vi kan lægge alle vores ting derop og sådan noget. Og så man skal jo bruge en silk touch. Så jeg har faktisk, jeg havde en silk touch her, men den er ved at gå i stykker, så jeg har faktisk lavet en ny en. Og vi har kun Fortune 2. Jeg ved ikke, om jeg skal opgradere den, eller om jeg bare skal lade den være. Jeg tror bare, vi lader den være, faktisk. Så hvor skal vi... Ved du hvad, jeg tror faktisk lige, at jeg laver jo en timelapse, som jeg sagde. Og det bliver her, i det her rum. Så jeg fylder lige det her rum op, og så lad os se, hvor mange, hvor meget vi ender op med. Lad os lige tælle. Vi har 2, 4, 6, 8, 10, 9 stacks, mener jeg. Vi har næsten 9 stacks. Lidt over 9 stacks hedder det, af det her. Så lad os se, hvad vi ender med. Yes, og vi er simpelthen færdige med at mine alt det her kul, og I kan se, at jeg har allerede 3 stacks her. Og det var ham her, den søde Blocky Duck MC, som gav mig en Fortune 3 pickaxe. Altså, han har så fået den tilbage igen selvfølgelig, men han gav mig den, og jeg har brugt den her. Og lad os bare tjekke, hvor mange stacks jeg havde. I kan huske måske, jeg havde 9,5 stacks, tror jeg. Og nu har vi, jeg tror vi har lidt over den 21 stacks, tror jeg. Så det var det næsten, det var over dobbelt, vi har fået. Så vi har, jeg tror, vi har nok kul i, for i noget tid, og jeg skal lige se, at det, når det er alle sådan her. Okay, så hvis vi lige hurtigt laver det ind til det her, så fylder det ikke lige så meget, fordi man kan jo lave det om til blocks. Så det tror jeg lige at gøre, fordi at ellers så fylder det alt for meget. Så hvis jeg lige laver det om til blocks, og så kan vi jo altid lave det tilbage igen, når vi skal bruge, når vi så skal bruge noget kul til fakler eller et eller andet, så kan vi jo bare lave dem om igen. Det kan man da godt, ikke? Kan man ikke bare gøre sådan her? Jo, så bliver det lavet om. Godt. Ja, så jeg laver det lige hurtigt om, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Okay, så efter vi har lavet det om, så har vi 2,5 stacks, og så 5 kul. Så det kan vi putte herind, og så fik vi været så meget her lapis cirka, og 11 diamonds for de der 6 ore, vi havde. Og så lidt redstone, men det er ret lige meget. Det er sådan, det betyder ikke rigtig så meget. Så hvis vi lige hurtigt går til home, bed, og yes, så kan vi lige hurtigt lægge det her ind. Og det jeg godt kan lide at gøre, det er, at jeg godt kan lige bare sige 2, 4, 5, fordi der er jo 6 ovne. Og så siger vi en i den, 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 og guldet til sidst i den. Sådan der. Så nu er det fordelt rundt over det hele. Så det,
Ja, sådan der. Og nu går vi lige tilbage. Og så skal vi nemlig have lavet det her hul færdigt. Så det vi gør, det er, at vi lige hurtigt enderpøller ned i bunden. Sådan der. Og så går vi lige hurtigt op til det, hvor vi er nået til. Og så skal jeg simpelthen bare have lavet det her. Og hvis vi lige hurtigt tager faklerne væk. Og så lægger sådan en der, og tager den der, sådan der. Og så skal jeg simpelthen bare have sat en ved hver anden. Hver gang der er en hvid, så sætter jeg en sådan en her ovenpå. Og så er det bare sådan, jeg gør hele vejen. Og det er ret kedeligt at kigge på. Men, det er der stadig diamond der. Det havde jeg faktisk ikke glemt. Nu må vi lige hurtigt hente en pickaxe, inden at vi dækker det til nemlig. Har vi en fortune på os? Nej, så vi går lige tilbage. Og så tjekker vi lige hurtigt ud, om vi har en. Selvfølgelig har vi det, er det jeg siger. Og vi bruger bare den her, vores den her gang. Vi behøver sikkert bruge hans fortune 3. Vores 2 er fint nok. Og ned igen. Og den eneste måde, man kan komme op og ned lige nu, det er med ender pearls. Og der, sådan der. Derind. What? Vi blokker bare derop, fordi at vi gider ikke at dø på den her. Så hvis vi faktisk lige spiser noget mad, så kan vi lige regen lidt. Sådan der, yes. Og op med mig. Og så er der bare, det er fortune. Sådan der, så vi tager lige hurtigt alt det her. Hvor mange var der? Jeg tror der var 5. Vi kan faktisk ikke engang have noget af det. Det gider jeg faktisk ikke af. 6 diamonds, yes. Og det var fint nok. Og der var, jeg tror der var 5. Kan vi lige se, endelig. 1. Og så 2, 3, 4, 5. Der var 5, og vi fik 6 stykker. Okay, fedt. Så vi lægger lige hurtigt dem her op. Og så tror jeg det kunne være fedt at lave en timelapse af mig, som bygger det her, måske. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare rigtig godt lide timelapse. Så hvis vi lige hurtigt hopper ned der igen, skulle have lagt vand dernede, så kan vi bare droppe der ned uden det her. Og hvor er det her, så kan vi lige hurtigt lave en staircase op her, eller bare sådan lige blokke os op, sådan der. Og så lige tage alt det her. Ja, vi skal ikke have det der. Og så laver jeg bare lige en timelapse af mig, der sidder og bygger på det her. Langt om længe, så blev vi simpelthen færdige, og hvis vi lige hurtigt gør sådan her, bum, så er det gået hele vejen derop til, helt op til toppen, så hvis vi lige hurtigt gør home hule, det er ikke sådan, home hule, jeg kan ikke finde ud af at stave til det der, jeg burde bare lave det home h, tror jeg, det er meget lettere, men så er der simpelthen lagt det her hele vejen ned, vi kan lige hurtigt lægge noget vand, falder det der vand ikke, hallo, sådan der, nu falder det, okay, så hvis vi lige hurtigt tager det, og så kan I se hele vejen ned her,
Der er der bare lagt de der her. Og jeg skal give et stort shoutout til Blocky Dog MC an på. Det er han desværre ikke, men det er ham, der han har hjulpet mig med rigtig meget alt her. Kan vi lige lave MLG Waterbucket? Åh, nice. Men han har hjulpet mig med rigtig meget at stop så. Gå med dig, vand. Han har hjulpet mig med rigtig meget alt det her, så et stort shoutout til ham. Det ville have taget mig 7 episoder, hvis det ikke var for ham. Men i hvert fald så skal det her være en dropper, har jeg i hvert fald tænkt mig. Og så skal vi nemlig også have lavet, vi skal have sådan noget lys i hvert fald. Fordi at lige nu de her fakler, de holder ikke. Så vi skal have noget glowstone, og så skal vi bare have sat det her. Og det gør jeg måske også off cam og sådan noget, det gider jeg ikke rigtig gøre. Men så skal vi have lavet en dropper, og det kan vi jo egentlig lige starte på. Så det vi gør, det er at vi, hvad gør vi? Vi i hvert fald laver sådan en midterting, man skal droppe ned i. Åh, ja, der er bedrock hernede. Vi laver en lidt stor midter. Er det, der er 3 der, 1, 2, 3, 4 der. Hvor meget er det her? 4 der og 1, 2, 3, 4. Så den er faktisk lidt ulige. Så hvis vi laver sådan her. Og ja, sådan der. Det må være, gider du godt? Hvorfor bliver den stående der? Det var da irriterende. Kan vi lige ændre pearl op? Ja, vi ramte. Den gør den ikke, kan man ikke lige. Okay, den går langsomt ned. Det var da irriterende. Kan den ikke bare gå lidt hurtigere ned? Men så kan vi i hvert fald lige hurtigt lave sådan her. Bare lige lave bunden. Og så vi tager lige noget af det her. Og så bliver bunden sådan der. Sådan der. Ej, det er irriterende. Og sådan der. Og til sidst. Sådan der. Så får vi også brugt noget af det her grimme stone. Er du stadig kun noget dertil? Men så det vi gør, det er at vi lægger vand dernede i. Og så hvis I kender dropper, så er det jo bare at man falder ned. Så vi skal lave nogle forhindringer. Og det kunne jo være, nu skal jeg lige tænke mig om, et eller andet sjovt man skal falde ned igennem og alt muligt. Så hvis vi lige hurtigt starter med, og hvad kan vi starte med? Hvis vi starter med at fylde for eksempel heroppe, kan det være den der sorte derop. Kan vi ikke ramme den? Hvorfor kan vi ikke ramme den? Kan man overhovedet ramme den? Det var så en for langt nede. Det er lige meget. Sådan der. Og så skal den bare en ud. Ud. Ved du hvad, jeg venter lige hurtigt til det der vand det er væk. Sådan der, så er vandet væk. Og så gør vi lige hurtigt sådan her. Vi vil rigtig gerne lige have en hvid der. Sådan der. Og så skal de bare for eksempel sådan her. Det går lidt ud her. Og ved du hvad, vi laver lige, gør lige sådan her, sådan, så vi kan stå hele vejen. Måske sådan noget som det der kunne være. Jeg ved ikke helt. Måske lidt længere ud. Den skal faktisk være måske hele vejen ud. Det kunne være en god idé. Så hvis vi gør sådan her. Og op. Hen, ups, forkert. Og sådan, dammit. Sådan der. Sådan der. Og er der mere? Vi laver det lige hele vejen. Sådan der. Og så skal det bare være sådan der hele vejen. Fordi at så laver vi sådan nogle der på kryds og tværs hele vejen op. Så det ser ud som om at eller ikke ser ud som om. Så det er sådan en forhindringsbane. Sådan der. Hen, dammit. Ned med dig. Og til sidst er det lige sådan. Sådan. Og kan vi lige ramme den? Det er mega irriterende, at vi ikke laver den i kreativ. De fleste dropper maps er jo lavet i kreativ. Sådan der. Så det er den for eksempel en af dem. Og så er der en lidt højere op, der går sådan den vej. Lidt højere op, der går den vej. Så skal man sådan navigere ned her. Så for eksempel her, den blokker den ene. Men den her side er fri. Så vi skal have lavet en, som måske blokker de her to her. Så det eneste, man kan have sigt efter, det er det her. For eksempel. Det kunne være en god idé. Så hvis vi lige hurtigt tager de her væk. Og så skal vi lidt højere op. Så det vi kunne gøre, det var, at vi faktisk lige kunne måske lave waterbucket op. Så hvis vi gør sådan her, vi laver lige waterbucket-strategien. Tager placerer. Det ved jeg ikke, om jeg kom så meget højere op. Og så tager placerer. Yes, yes, yes. Jeg begynder at lære det. Og så lad os lige se, om vi kan tage og tage placerer. Og ja, vi kan ikke. Jo, vi er oppe. Sådan der. Nice, man. Og så kan vi for eksempel lave nummer 2. Den kan være. Kan vi lige. Hop, og så falder vi sådan ned. Men nu kommer den ned til os. Det her det er en meget mærkelig strategi. Men det er sådan, når man gør det i survival, så må man være lidt kreativ. Fordi man er jo ikke kreativ, så man må være kreativ. Ja. Men lad os se, hvor høj den her den skal være. Den skal være lidt højere. Så hvis vi lige hurtigt laver den måske så høj, eller lidt højere. Og så høj. Det her det er en god strategi. Og så lige lidt ned, og så lige. Kan vi lige hurtigt vente, til vi er næsten oppe, og så tager vi den og placerer den. Tager den og placerer den. No. Kom op. Sådan der. Okay. Cirka her. Måske. Tror jeg. Hvis vi lige hurtigt sætter en blok sådan der. Så tager vi lige vandet, når vi drukter. Så her er den næste. Der kunne den næste være. Lad mig lige blive stående her.
Sådan der. Og så kan vi måske, hvor den der, den kan være fri. Så vi tager sådan her, og så laver vi bare ud sådan her. Ja. Så det ser sådan her ud, fordi så kan vi lige hurtigt. Der er her. Så det eneste man kan nå herfra, det er ikke der. Hvor er den? Den er her. Det eneste man kan nå herfra, det er den der ene blok. Fordi den der, den går hertil, og den her, den går lige dertil. Så den her blok kan man nå. Så nu skal vi bare have lavet nogen, hvor man kan. Ja, jeg ved ikke helt. Jeg må lige hurtigt finde ud af det, men det her, det er i hvert fald, kan vi godt droppe herfra. Ej, det gider jeg faktisk ikke engang gøre. Jo, men jeg har en idé. Jeg har faktisk en mega god idé. Der er vi kaster en ender pearl, og så inden den lander, så hopper vi ned, og så lander vi her igen. Så hvis vi gør sådan her, så prøver vi lige hurtigt at se, om vi kan lande. Ja, vi kunne godt lande. Så den kan vi i hvert fald godt klare, og se, så kommer vi derop igen. Yes, mega mega syg strategi. Og så skal vi lige hurtigt lidt længere op. Så jeg tror bare jeg bygger alt det her. Og så kommer jeg tilbage igen, når jeg har bygget noget, der måske sådan ligner lidt en dropper. Yes, så der er blevet arbejdet en hel del ind i min hule. Og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad der er sket. Der er gået lidt tid, så der er sket en hel masse. Men det første vi gør, det er, at vi går herind. Og så kan I måske se lidt, der er måske ændret noget. Nogle af jer har måske allerede lagt mærke til det. Jeg har ændret glasset til glas. Jeg har ændret gulvet til glas. Og det er fordi, at man skal kunne se ned. Hvis vi lige hurtigt først kigger ned, så kan I se, at jeg har fået lavet den færdig. Den her, man går ud på den her, det viser jeg lige om lidt. Og så kan man simpelthen falde herned, og den er lidt let. Altså, men før så var den rigtig, rigtig svær, fordi der var der også en blok dernede, jeg har sat, eller en sådan en væg dernede. Men den har jeg slettet, eller sådan en, hvad hedder det, forhindringsting. Den har jeg slettet, fordi ellers blev den alt for svær, så kunne jeg ikke klare den. Men nu har jeg sat den, og nu er den rimelig let at klare. Men jeg har failet et par gange, men jeg har klaret den det største del. Men så har jeg lavet hernede, kan I lige se, jeg har lavet de der to ting, og hvis vi kigger, jeg tror det er herover. Er det ikke herovre? Er det så herover? Ja, så kan I se, måske der er sådan noget wood dernede. Og det er fordi, at dernede, der kan man skrive, at man rigtig gerne vil, eller at man har klaret den. Så dem, der har klaret den, de kan skrive det dernede, og man kan jo kun skrive det dernede, hvis man har klaret den. Og jeg skal lige sige, at hvis I hopper fra sted til sted ned sådan her, det kan man nemlig godt, så tæller det ikke, for I har klaret den. Men selvfølgelig, jeg kan jo ikke gøre noget, men det er jo bare sådan, hvad man selv. Men altså, det er jo ens morale, kan man sige, eller det ved jeg ikke, om man kan bruge det, men altså, i hvert fald, det er ikke tilladt at hoppe fra blok til blok. Man skal prøve at se, om man kan klare den helt. Og den måde, man gør det på, det er her, der står, flick for at starte dropper, og så læg dine items her, før brug af dropperen. Så det vi gør, det er, vi lige hurtigt tager alle vores ting af, bum, putter dem alle sammen herop, i den her, og selvfølgelig, jeg har gjort så, alle kan bruge den, men selvfølgelig, skal man huske at have sine items efter det, så man ikke, så andre ikke kan tage dem, for alle kan kigge i den der. Og så flikker man den, bum, så kommer der lige et hul, vi kan lige prøve at se. Bum, og bum, så hopper man herned, der er lige noget redstone her, og så er man simpelthen hernede og klar til at klare den her dropper. Så kan I se, man er lige under gulvet her, så er man klar til at klare den. Jeg vil bare sige, at man får ikke refunderet noget, så hvis I mister noget her, så må I selv gå ned og hente det, og hvis I ikke når at hente det, så jeg giver ikke noget tilbage. Og jeres XP skal også lige være klar på, at jeres XP, det kommer heller ikke tilbage. Så det vi prøver lige at klare den. Og vi klarer den. Ja, den er rimelig let. Og så her har jeg sat mit navn på. Og så i mellemtiden har Plucky Duck MC, ham der har hjulpet mig, han har også klaret den. Så tager man simpelthen bare et skilt herfra. Har egentlig lavet den. Se. Remove. Wow. Remove. Sådan der. Og så bum. Sådan der, jeg tror ikke den er protected nu i hvert fald. Nu er den, nu kan alle tage. Og så står der bare her, hvilken med folk som har klaret denne dropper. Ja, så I skriver jeg på her, hvis I har klaret den. Og hvis I ikke ved, hvordan man finder herud, så er det bare ærgerligt. men jeg har lavet mit home om til home H i stedet for home hule. Dammit, home H. Så nu kommer vi herover, og nu spawner vi inde i stedet for ude. Og så det man gør, det er, at du skal huske at flikke den, når du er færdig, så der ikke er sådan et hul. Og så tager du bare dine items, og selvfølgelig tag kun det, der er jeres eget. Fordi at det er ret ondt, fordi sådan er vi ikke her. Vi tager kun det, der er vores eget. Og så putter vi lige hurtigt alle tingene på plads igen. Og så har vi simpelthen klaret den. Så hvis I rigtig gerne vil klare den, så kom herover til mit hus og klar den. Ja. Og det var simpelthen alt for den her episode. Tusind tak, fordi I sad og kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses bare til næste video. Hej hej.